Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har jeg rosemad. Hej! I dag der skal vi lave sjov og klamme ting. Ja. Så lad os starte med første ting. Vi skal drikke et citronglas, og der er altså kun citron i. Ja, uden at lave grimasser. Okay, så lad os bare gøre det. 3, 2, 1, og vi skal bunde det. Nej, det kan jeg ikke. Ej, jeg tror, jeg vandt. Ja, det gjorde du. 1-0. Ej, nu begynder jeg at græde. Okay, næste synes jeg, vi skal tage gulerødderne. Ja, så tager vi ægget til sidst. Vi skal have de her. Ja. Vi skal have de her i munden, og hvis vi ikke ved, hvad det er, så er det sådan nogle, der åbner munden helt. Ja. Og så skal vi spise en gulerod med dem på. Og dem, der kan holde længst ud og have den på, mens de spiser en gulerod, har nu. Eller den, der spiser den op fast. Så lad os bare engang sikker på, at jeg kan holde den. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ej, nu røg min ud. Ej, okay. Ja. Jeg tror, at vi begge får et point. Ja, fordi du har taget alt ud af munden. Ja, men jeg spiste halvdelen af min. Ja, men vi begge fik et point, så nu står det 2-1 til mig. Den næste og sidste er afgørende, og den giver 3 point. Det er æg. I har nok set den på TikTok. Vi kan lige holde demonstrere det. Vi har et æg og en kop. Vi stiller koppen om på ægget, og vi skal så skiftes til at give den et dask på koppen. Ja. Og hvis nu jeg gør sådan der, og Rose slår ned i det, så har jeg fået 3 point. Ja. Ja, vi skal lige hurtigt have et skærbræt. Ja. Så vi klipper lige hurtigt, til vi har det. Så vi fandt bare lige et viskestykke i stedet for et skærbræt. Nå, så hvem skal starte? Må jeg? Okay. Vi skal gøre det hurtigt nu. Så er det mig. 3, 2, 1. Okay. 3, 2, 1. Ej, vi er dårlige. 3, 2, 1. Okay. 3, 2, 1. 2 sekunder. Så er vi klar. Jeg skal bare lige på toilet. Ja. Jeg tænker, vi gør det 2 gange med, og en af os skal have klasket den inden. Ja. 3, 2, 1. Det var første gang. 3, 2, 1. Ej, det splattede lidt. Lækkert. Og vi skal lige dyppe fingrene i det. Okay. Nej, jeg skal, fordi jeg ser ham. Ej, det er virkelig lækkert. Er det? Det er faktisk ret lækkert. Prøv. Nej. Ej, jeg elsker blommen. Den er sådan helt saftig. Sådan. Nå, men så klipper vi lige til, jeg er blevet ren igen. Hej. Hej. Så er der blevet lidt ren. Så jeg vandt. Vi ses bare i næste video. Hej.